Kære alle sammen, sidste år fremlagde jeg fra denne scene et nyt stort politisk projekt for vores parti. En generationskontrakt, hvor vi sikrer, at vi, de rigeste og lykkeligste generationer af danskere, der nogensinde har levet, tager ansvar for at give et mindst lige så godt liv og samfund videre til vores børn og unge. For vores samfund er i ubalance. Mens vi voksne generationer bliver rigere og øger vores private forbrug, bliver børn og unges liv fattigere i Danmark. For mange børn og unge mistrives, og de fællesskabende institutioner, vuggestuer, børnehaver, folkeskoler, fritidshjem og klubber er i underskud. Overalt i Danmark har børn mistet tid og rum til at lege og indgå i stærke fysiske fællesskaber med hinanden, ligesom deres rammer for læring og udvikling er blevet dårligere i enhver forstand. De fleste forældre oplever det på daglig basis. Der er ikke kommet flere uddannede pædagoger i hverken vuggestue eller børnehave, for vores minimumsnormeringer har ikke slået til. De lange skoledage har hverken sikret dygtigere eller gladere børn, tværtimod. I dag er der flere børn med særlige behov i de almindelige klasser, og samtidig flere børn på specialskole end for 10 år siden, da folkeskolereformen blev gennemført. Det har vi radikale lært af. Vi ønsker at rulle reformen tilbage, og i et tæt partnerskab med landets kommuner, skoler, lærere, udvikle den skole, som vi tror på, og som vores børn og deres forældre fortjener. Og derfor er jeg også utrolig glad og stolt over, at vi om lidt kan byde lærernes formand, Gordon Ørskov Madsen, velkommen som taler hos os. Vi er også alle sammen blevet pinligt bevidste om, at både vores børn og unge, men også os voksne, bruger for meget tid bag en skærm, og at den skærm ikke kan erstatte den ægte, håndgribelige leg, oplevelsen af at bygge med klodser, at løbe frit i en park, klatre vildt i et træ, være sammen med vennerne. De oplevelser er ikke bare underholdning. Legen er fundamental for børns udvikling og socialisering. Det er i legen med hinanden og samspillet med de voksne mennesker, at vores børn lærer om samarbejde, om mod, om at rejse sig efter at være faldet, om at tage ansvar for sig selv og ansvar for andre. De værdier kan ikke downloades fra en app. Og derfor bør debatten ikke kun handle om, hvor og hvordan vi skal vælge skærmen fra, men nok så meget om, hvad vi skal vælge til. Når vi investerer i vores børn og deres rammer, investerer vi ikke kun i deres nutid, men i vores fælles fremtid. Daginstitutioner, folkeskoler og fritidstilbud er ikke bare institutioner. Det er frø, som vi planter i jorden af vores samfund. Det er her, vi former de mennesker, som skal bære vores værdier, drømme og håb videre. Og dog er netop undervisning, fritidsordninger, klubber blevet beskåret med milliarder. Og resultatet er, at flere forældre de seneste år har fravalgt de offentlige tilbud. Hvis det fortsætter, knækker samfundskontrakten. Det er selve fundamentet under vores samfund, der er på spil. Danmark bygger på, at vi går i klasse med hinanden på kryds og tværs og gør os umage for at give alle børn lige muligheder. Vi vil ikke en klasseskole, som de skrev helt tilbage i 1905. Der er også mange partier, der gerne vil tale familiepolitik i disse måneder. Det vil jeg også gerne. Jeg støtter en trepart med større fleksibilitet til børnefamilierne og bedre pasningsmuligheder for syge børn. Men lad os lige være helt ærlige i dag. I langt de fleste familier ønsker både mor og far at arbejde og bidrage til samfundet. Og tak for det. Det har samfundet brug for, og det er fundamentet for ligestillingen. Og derfor er realiteten, at den overvejende del af børn i dette land tilbringer de fleste vågne timer i hverdagen uden for hjemmet, i de offentlige rammer, og det vil de blive ved med at gøre, selv hvis vi giver børnefamilierne større fleksibilitet. Og det er derfor, det er en forbandet pligt for os folkevalgte at tage ansvar for, at de mange timer ikke bare er pasning, men er fyldt med nærvær, samvær, omsorg, udvikling, sammen med de bedste voksne med de bedste forudsætninger. Og derfor fremlægger Radikale Venstre i dag vores børneløfte.
For der er brug for en plan B, også her. Vi vil have vuggestuer og børnehaver med varmt overskud, fuld af leg og tid til at kigge børn i øjnene. Vi vil have færre regler og flere ressourcer. En folkeskole med færre mål, test og karakterer, hvor det er godt at være for alle børn, og hvor flere børn lærer mere, får oplevelser og skaber sammen. Vi vil fritidshjem, men ikke vil hjem fra. Klubber, hvor man har lyst til at hænge ud. Byer med plads til at lege og børn med mod på fremtiden. Vi vil uddanne verdens dygtigste pædagoger og lærere til vores børn og unge. Vores plan kræver både et massivt økonomisk løft og en ændring af vores tilgang til leg og rammerne for læring. Vi foreslår i dag et massivt løft af hele børneområdet i alle børnenes arenaer. Et løft på 15 milliarder kroner om året til vores børns institutioner, skoler og frie tid. Og børneløftet er ikke bare det største radikale velfærdsudspil, jeg kan mindes. Det er den største socialpolitiske radikale satsning i mange år. Vi har aldrig haft mere brug for at investere i vores børn som hele mennesker. Og derfor siger vi i dag til Danmarks børn: I er det dyrebareste, vi har. I er vores fremtid. Vi vil insistere på at løfte jer og jeres barndom. Pensionsdebatten, som Mette Frederiksen antændte i august, er det seneste eksempel på, hvor ofte de store politiske debatter og prioriteringer kommer til at handle om vores ældre og vores ældreliv. Misforstå mig ikke, det er vigtigt. Tiden på folkepension er en afgørende tid for os alle sammen, og vores oplevelse af velfærd og livskvalitet, når vi når guldalderen. Men mit generationsbudskab består. Vi bruger for få penge på vores børn og unge, og vi prioriterer alt for lidt politisk energi på vores børn og unge. Hvis et nyt velfærdsforlig sikrer en lavere folkepensionsalder ved en lempeligere indeksering end hidtil planlagt, så trækker vi på fælleskassen. Vi trækker ganske betragteligt på fælleskassen. Hvis man følger den model, Pensionskommissionen fremlagde i 2022, vil det koste omkring 18 milliarder kroner om året at lempe pensionsalderen. Det er mere, end vores samlede børneløfte koster. Og jeg ved godt, hvad jeg finder vigtigst. Og vi kan blive nødt til at prioritere, hvis man fortsætter med at bruge vores økonomiske råderum på de ældre, og regeringen samtidig fortsætter med at gøre råderummet mindre på andre områder. Ifølge regeringen selv vil alene de besparelser på antallet af uddannelsespladser, der følger af universitetsreformen, reducere velstanden i Danmark med 224 milliarder kroner i 2075. Hvad er bundlinjen? Regeringen fører lige nu en uddannelsespolitik, der gør Danmark fattigere i enhver forstand, samtidig med, at der lægges op til en stagnerende pensionsalder, vel at mærke ud samtidig at foreslå kompenserende finansielle tiltag. Det er ikke rimeligt. Det bliver dyrt for os alle sammen. Og derfor har vi brug for hurtige forhandlinger om pensionen, så vi kan fjerne utryghed fra de ældre og sikre rammen om den økonomi, som de unge skal leve med i mange årtier. Vi radikale afviser ikke at kigge på en lavere indeksering. Men udgangspunktet må være, at vi samtidig sikrer, at vi kan give nogenlunde de samme økonomiske rammer videre til vores unge. Her er der mange muligheder. Mange kryds, der kan laves. Vi kunne kigge på efterlønnen, hvor 88% af de mennesker, der i dag går på efterløn, selv angiver, at de ikke føler sig nedslidte. Eller Arnepensionen, hvor 75% siger det samme. Men vi kunne også kigge andre steder hen. I dag vil jeg gerne foreslå, at vi kobler diskussionen om den fremtidige pensionsalder til diskussionen om nutidens uddannelser. For lad mig sige det lige ud. Den uddannelsesaftale fra i fjor, den er noget makværk. Det kan alle nu se. Også jer. Det kommer mindre bag på mig. Men også de studerende, universiteterne, erhvervslivet kan se det. Og derfor opfordrer jeg i dag, helt som Dansk Industri, Dansk Erhverv, akademikerne, Danske Studerendes Fællesråd gør,
Sæt nu uddannelsesreformen på hold. Sæt den på pause. Genovervej. Det samme budskab har jeg i forhold til de hårdhændede besparelser, der i disse uger er på vej til de klassiske og naturvidenskabelige højniveaufag på både store og små gymnasier i hele landet. Træk nu vejret og tænk jer om. Vores uddannelser er meget mere end et nulsumsspil. Det er meget mere end et udgift i et regneark. Det er et frihedsløfte. For tænk, hvad vi kunne få råd til, hvis vi investerede noget mere i vores børn, unge og deres uddannelser. Hver og en. Fra ABC til Ph.D. I dag vil jeg gerne sige til Danmarks unge. I tilhører måske de dygtigste og mest ansvarlige generationer af unge, der nogensinde har eksisteret. Det er godt, for der bliver færre af jer. Jeg ved, I kan løfte opgaven, men jeg er mig pinligt bevidst, at I ikke skal gøre det alene. Jeg kan ikke ændre på fortiden, men jeg kan insistere på at ændre den fremtid, der tegner sig for jer lige nu. Vi skylder jer at tage regningen for de klimaforandringer, der nu er en realitet. Ikke bare at tale grøn trepart, men implementere grøn omstilling. Redde Danmarks have og drikkemand. Vel at mærke uden at dræne statskassen fuldstændig for kompensation til landbruget. Der er ikke blevet sat vindmøller op i Danmark på land i 5 år. Der er ingen strategi for udbud af havvind efter 2030, selvom vi ved, at det tager mindst 6 år fra politisk beslutning til møllerne snurrer. Det er alvor, for det rækker længere end hensynet til dansk klimapolitik. Europa kan ikke gå grønt uden grøn energi fra Nordsøen. EU kan ikke frigøre sig fra fossile brændsler og Putins gas uden Danmarks aktive medvirken. Mario Draghi har lige skrevet en diger rapport om det for kommissionen, og han er ikke i tvivl. Det er Europas klima, det er Europas sikkerhed, det er Europas velstand, der står på spil i disse investeringer i de næste 5-10 år. Ikke mindst i den danske Nordsø. Og jeg spørger mig selv, hvad laver den danske regering? Ingenting. Hvilken strategi har man for det her? Ingen. På det område, hvor Danmark kunne gøre allermest for europæisk sikkerhed. Det skal der ændres på. Hvis vi vil, kan vi gennemføre en fuld grøn omstilling af Danmark på 5 år, og vi kan bidrage signifikant til resten af EU's omstilling. Lad os da så komme i gang. Kære unge, vi skylder jer også friheden til at drømme fremtiden. Og derfor vil jeg i dag gerne sende, som traditionen næsten tilskriver, en særlig hilsen til Socialdemokratiet, som holder kongres i Aalborg. Vi håber, I får en god dag og en god aften, men også I måske vil overveje det, jeg siger nu. Radikale Venstre og Socialdemokratiet har historisk haft mange uenigheder. Men én ting har vi altid været enige om. Fri og lige adgang til uddannelse er forudsætningen for alt det andet, vi gerne vil. Vi har kæmpet for i fællesskab, at det skal være muligt som menneske at løfte sig, at dygtiggøre sig med flid og uddannelse, gøre det lidt bedre end det, man kom fra, at den unges baggrund ikke skulle stå i vejen for den unges potentiale. At uddannelse også er for arbejderklassens børn, og for de børn, hvis forældre slet ikke har et arbejde. At vi ikke skal lave A- og B-hold for de unge generationer. Kære socialdemokrater, jeg frygter, at det er netop det, I er i gang med nu. Er det ikke netop det, I er ved at gøre, når I insisterer på højere adgangskrav til gymnasiet, når I seriøst overvejer at fjerne hele 10. klasse og HF? I vil med kirurgisk præcision ramme de børn, der ikke kommer fra bolige hjem. Drengene, dem som 10. klasse, HF og gymnasierne plejer at løfte.
De danske gymnasier er en kæmpe succes. Næsten 90% af jer starter på gymnasiet fuldfører, og mere end 9 ud af 10 studerer videre på en videregående uddannelse til f.eks. pædagog, sygeplejerske, ingeniør, læge. Og det sker, selvom vi kommer med helt forskellige forudsætninger fra folkeskolen. De forskellige adgangskrav har allerede været med til, at mange har et indtryk af, at der er et A- og B-hold af uddannelser. Og når regeringen nu overvejer at hæve adgangskravet til gymnasierne endnu mere, risikerer de at banke opfattelsen af de øvrige ungdomsuddannelser helt ned på C-niveau. Det plejede Socialdemokratiet at være enige med os i. Jeg husker Mette Frederiksen, der for få år siden gik ud sammen med os og tordnede mod den daværende regerings forslag om at hæve adgangskravet på gymnasiet til bare 4. Jeg citerer: "Det vil skævvride vores land. Det vil undergrave alt det, vi forsøger at bygge op omkring erhvervsuddannelsens prestige," lød det dengang. Jeg skal lige love for, at piben har fået en anden lyd. Men det radikale menneskesyn er klart. I unge og jeres forældre ved bedst, hvad der er det rette for jer. Uddannelse skal sætte fri. I er ikke små tandhjul, som kan flyttes rundt efter forgodtbefindende. Vi tror ikke, vi kan tvinge unge til at tage en uddannelse, de ikke ønsker. Vi tror, at vi kan gøre uddannelserne, og især erhvervsuddannelserne, langt mere attraktive, end de er i dag. Jeg så meget hellere, at vi lagde de forskellige ungdomsuddannelser ind under samme tag, som det allerede sker i dag i Nyborg, i Struer og Bornholm, og med det samme adgangskrav til alle uddannelser, så de unge også kan skifte linje, hvis det viser sig, at de har valgt forkert. Jeg så hellere, at vi gjorde HF mere erhvervsrettet, så flere kunne gå derfra og tage en kortere erhvervsuddannelse. Jeg så hellere, at vi byggede oven på de succeser, vi har, i stedet for at rive dem ned. Jeg så hellere, at vi sidestillede åndens og håndens arbejde og tænkte sammen. For håndens arbejde er lige så meget værd som åndens, og derfor nytter det heller ikke noget, at vi signalerer, at der er lavere krav og lavere forventninger til jer unge, der vælger de mere praktiske uddannelser. Lad os nu bygge i fællesskab på de gode erfaringer, vi har til at styrke erhvervsskolerne, i stedet for at tvinge jer unge væk fra gymnasierne. Lad os investere i jer og jeres drømme, i stedet for at lukke døren i hovedet på jer. Til sidst vil jeg i dag også gerne sige noget til de voksne og ældre generationer i Danmark. Vi tilhører måske de mest privilegerede mennesker, der nogensinde har levet på kloden. Det forpligter. Jeg ved, at mange af jer i 50'erne og 60'erne gerne vil bidrage mere, men måske ikke få lov til at gøre det på jeres måde og oplever en urimelig aldersdiskrimination. Jeg er fuldt opmærksom på, at generationskontrakten også kalder på en ny ældrepolitik, der anerkender de enorme ressourcer, som mange seniorer har, men ikke får lov at bidrage med i dag. Jeg anerkender, at I er uundværlige, både i børnefamilierne, herunder min egen skulle jeg hilse at sige, i civilsamfundet og på arbejdsmarkedet, og I ikke altid får lov til at bidrage, som I vil, eller har de rette tilskyndelser i form af større fleksibilitet og færre økonomiske snubletråde. Vi skal ikke tro, at Radikale Venstre er blevet til parti, der kun er her for de unge. Tværtimod. Når det er sagt, har Radikale Venstre altid udmærket sig ved at indtage den svære rolle, det er at bede vores egne vælgere om at tage det nødvendige ansvar. Ikke bare for deres egne særinteresser, men også for samfundet som sådan. Du skal ikke stemme på Radikale Venstre, fordi vi forsøger netop din tilværelse. Du skal stemme på Radikale Venstre, fordi du ser helheden og vil være stolt af det samfund, vi sammen skaber. Det samfund, som vi giver videre. I 119 år har vi været det parti, der insisterer på at skabe et bedre samfund for kommende generationer.
at hjælpe dem her og nu, der ikke kan selv, og give mere frihed til dem, der kan. At stå som garant for den retsstat og det menneskesyn, der sætter os lige, uanset alder, køn, seksualitet og etnicitet. Fordi det i sidste ende handler om, hvilket samfund vi selv ønsker at leve i, og selv ønsker at give videre. Og hvor er jeg stolt over at få lov at stå i spidsen for det parti. Endnu en gang tak. Der har aldrig været mere brug for Radikale Venstre.